sikke en dejlig dag til at gå på jagt. Oui, oui. Men hvis vi ikke får skudt noget, så kan vi stadigvæk være stolte over, at vi stadigvæk kan komme udenfor og få noget frisk luft. Se! En fasan! Den skyder jeg lige. Og hvis jeg rammer den, så kan det være, at jeg bliver medlem af fasandræberne. Monsieur Berlioz, du burde ikke skyde en fasan, når den er oppe i luften. Chancen for, at du rammer den, er ret lille. Sacrebleu! Jeg tror, du har ramt en heks. Hvordan kan du vide det? På grund af heksehylet. Nå ja. Klut, kan man godt kalde den skud, jeg lige har lavet for en hekseskud? Berlioz, det er ikke helt det samme. Men lad os bare sige det.